YouTube, det er The Crafter Gaming. Hej YouTube! Det er The Crafter Gaming, det går her, jeg sætter lige tiden. Sådan. Glem det timeren! Ja, jeg glemmer den fine timer. Ej, det kom lige på videoen. Og der er ikke lyd på, som I kan høre. Tag pipen ud. Pipen? Ja, pipen. Ja, pipen. Det er den fine pipe, der kommer lidt beskidt ud af. Men I hørte om 2015 i sidste video. Det forudbestiller jeg kraftedeme. Det gør jeg sgu med mig også. Jeg er lige glad, at det kommer til at koste 500 kroner. Og YouTube, kr. Hvis I ikke kan tåle bandeord på den her video, så kan I bare skride. For vi kommer til at sige bandeord og sådan noget. Sikkert det er indtil i lang tid nu. Fordi vi taler om, vi glæder os mega meget til 2015. Jeg er ligeglad. Jeg er fuldstændig ligeglad. Det koster 1000 kroner, så forudbestiller det. Det kommer ikke til at koste 200. Det kommer til at koste måske 300. Eller 500. Åh, 500 kan det ikke være. For jeg køber forudbestiller på Steam. Det gør jeg også. Steam er faktisk meget godt. Og det beskytter en spil. Ah. Jo, det gør. Man begynder faktisk at skulle, når man skal logge ind på en af mine spil, så skal man skrive en eller anden kode. Nå, det er fordi, har du spillet det spil på en anden computer før? Ja. Før du har spillet det her, så er det derfor, fordi så er der et eller andet mærkeligt med Steam, så kender den ikke de computer. Og så skal man gå ind på sin mail og sådan noget. Og så skal man finde den kode. Hvor meget har du i dig? 0. Den det, hvad hedder det nu? Den hoster. Ja, lige 2 sekunder. Den hoster! Ja, der er gået 4 minutter allerede. Men, YouTube, ja, hvis I giver mig 30 subs, så bliver jeg glad. Og så venter vi lige til, at du har spillet det sidste ud, og så tager man pipen ind, og så drejer man. Prøv at se, man kan se skærebordet i lyset. Kan du se det? Der. Ja, af skærebordet. Og den er også i jorden. Kan du se det? Så tilbage. Nå, men er du selv ved skyggen? Ja. Og tager du stadig ikke crafter? Crafter? Hvad? Optager du? Ja. Okay, fint. Mega. Mega. LOL. Har du set nede ved lyset, står der mega. Jeg kører op i den anden og venter. Okay. Hvor? Jeg så ikke, at det er mega. Lige der, mega. Det er dejligt at kigge på sådan noget støv, når det lægger. Ja, når det ikke lægger. Ja, så er det sgu sjovt at kigge på det, der kommer ud af røven. Ja, tærskærm. Ja. Ja, og vi er lige glade, hvis I skriver, ikke bande eller noget. Det, hvis vi banner, og hvis I ikke kan lide det, så bliver I nødt til at skrive for den her kanal. Ej, ikke skride helt fra den. Nej, men vi kommer til at bande. I nogle episoder. Måske i alt. Ja, når vi snakker. Missile Gaming, det grønne skrift.
Men I skal glæde mig til min nye computer. Når jeg får en. Måske laver jeg en giveaway snart. Med crafter. Men, ja, yeah, der er et link til min giveaway og min Facebook-side. Tryk på linket, så kommer jeg ind på min Facebook. Og der skriver jeg, så hvornår jeg livestreamer. Yeah. Følg med derinde, fordi det er der, det meste kommer op. Crafter, kan du livestreame i morgen sammen med mig? Ja, yeah, det kan jeg godt. Okay, fint. Hvad skal vi livestream? Farming, eller hvad? Ja, yeah, farming. Fint. På den så hører de det, så livestreamer vi farming i morgen, så kan bare være parate. Og hvad yeah, klokken? Og vær parate inde på Facebook, vi skriver det derinde. Og så klokken, hvad skal vi sådan sige, de skal gøre sig parate på Facebook? Klokken... Jeg er klar hele dagen. Jeg er også klar hele dagen. Jeg skal bare lige i skole først. Sådan. Jeg skal også i skole først, og jeg skal være i skole til klokken 1. Jeg skal være det skal jeg sådan også. Måske er jeg hjemme klokken 2. Måske er jeg på klokken 2. Ja, vi livestreamer, så vi kan vi... livestreamer om aftenen. Ja, om aftenen. Der ikke, ikke om, fordi aften, der er masser hjemme, så vi får flere, flere der ser. Men jeg kommer måske i BFD Army. Hvad fanden er det? Det er Brians team på Twitch. Så er der flere, der lige pludselig kan kigge med. Brian from Denmark, eller hvad? Ja. Kender du ham? Ja. Har du ham på Skype? Ja. Har du? Ja. Spørg. Nej, jeg misser bare ikke. Grab dig for helvede! Lol, man kan bare se skærbordet. Vi kan jo bare tale om bagefter. Men I skal jeg livestreamer i morgen i hvert fald. I morgen klokken... otte eller syv eller seks, fem tid. Skal vi sige det måske? Ja. Yeah. Det er fint i morgen. Måske kommer jeg bare til at larme lidt musik i baggrunden. For det er min lille søster, der har børnefødselsdag i morgen. Det er også lidt meget. Men, når... okay. Når min kanal har fødselsdag... så kommer der altså en giveaway. En stor giveaway, som der var i lang tid. Og det skal så være et spil, synes jeg i hvert fald. Ja. Yeah. Måske Farming Simulator. 11'eren eller... ja, 11'eren. Er du fuld? Mig? Ja. Hvad vil du da ellers give? Er du fuld? Er din trailer fuld? Nej, jeg tror bare, for jeg skal dreje ud af. Bombard. What the fuck? What the fuck, Ra? Men det kan være lige det kan være i episode 10, har vi masser af penge. Og så måske kører han i en Deutsch. Måske næste gang, men vi aldrig. Fuck, det der tool-ting, den har jeg oppe hele tiden, fordi jeg glemmer det nogle gange. Har du den oppe? Venstre hjørne. Det der, man kan se controls'ene. Nå, den pletter jeg altid fra, når jeg starter med at optage med dig. Den har jeg altid på, fordi jeg glemmer nogle gange controls'en. Nå, jeg kan altid huske den. Jeg har også bare spillet det her i 175 timer. Og det er jo helt sindssygt, det har jeg ikke. Og måske lidt mere. Ja, okay, jeg har... Sidste gang. Alle Farming Simulator spil. Jeg har også alle Farming Simulator. Jeg har Farming Simulator 2009, 2011 og så nu 2013, og så skal jeg 2015. Hvis der ikke kommer en 2014.
Det gør der ikke. Nej, det gør der ikke, for de springer altid et år over. Fordi ellers, de... ellers havde det også været et Farming Simulator. Ellers havde det været Farming Simulator 2012. Den her? Ja. Nå ja. Og så vil der også have kommet en Farming Simulator 2010. Men det er da bedre, at det tager længere tid at lave spillet. Det synes jeg, de er i gang med at lave det nu jo. Ja, dengang de udgivet den her, så begyndte de med... Der begyndte de at lave mappet først. Det var det vigtigste. Og så begyndte de så at lave alle de der træer, buske og græs, der skulle være rundt omkring. Og nu er de sådan, måske ikke smart i gang med at lave trakt og vogne og sådan noget. Men de laver stadig opdateringer til det her. Laver de stadig opdateringer? Ja, de laver opdateringer. Hvordan kan man få sådan nogen? Det når den tæller på Steam. Har der været en opdatering siden det kom ud? Ja. Hvad fik man der? Nå, men så har man jo fået en ny vogn jo. Ja. Der er kommet en ny vogn jo, så. Og en opdatering. Mhm. Det er så bare ikke den, jeg kører rundt med nu. Nej, det er en ret stor vogn. Det er sådan en Big Ham, tror jeg, den hedder. Nej, det er Pro, tror jeg. Nej, det er også lige meget. Ready or not, you are coming when it has the level song. Men det er bedre, I kan høre mig, end den der høje Farming Simulator. Okay, tag pipen ud, så er jeg klar til at køre hen under. Pipe ud! Love it song. Nu burde jeg egentlig tage... Og klokken er allerede 17, mand. Oh my god. Det kan godt skulle høre det. Men den her video kommer først ud i dag. Og det gør 8'eren også. Det gør 8'eren også episode 8. To i dag. Men der kommer ikke billede på med det samme, fordi jeg har lidt problemer med at sætte billede på. Nå, men du kan stadig lave introen, ikke? Nej, jeg gider ikke intro mere. Nå, okay. Jeg venter til jeg får en ny intro. Ja, der skal også bare være meget sejere med noget farming og sådan lidt på. Ja, sådan en Farming Simulator intro. Der kommer mig tærsker med i introen. Og tærske et tærskebord om vognen med noget i og det. Det kunne være fed intro. Ja, altså bare noget god musik. Ja, og så står der The Craft of Gaming på dem. Nej, der skal være sådan ligesom Dildim, eller ligesom en jeg kender, han har lavet sådan af, hans navn, først kommer hans navn frem, så drejer den, så står der gameplays, og så kommer for eksempel farming, og så kommer der, world, eller... Så er tiden sgu gået, men vi filmer lige lidt længere, indtil vi er kommet derhen, og så... Ja. Men ja. Så der står sådan en gameplay, så for eksempel, så kommer World of Tanks frem. Jeg elsker World of Tanks. Og Farming Simulator og sådan noget. Og så står der sådan livestreams, og så kommer der sådan et klip fra en livestream frem, og lidt sådan noget. Fedt nok. Så hans navn, der drejer rundt, så står der gameplays. Tutorials, livestreams og sådan noget. Og så viser han sådan lidt klip af det. Men der er et link til min livestream kanal i videoen. Og link til min, hvad hedder det nu? Husk i morgen, livestream Maja Crafter. Mig og Miesel, vi livestreamer. Det kan I se på Facebooken. Ja, jeg gider ikke helt forklare. Hold til at crafte, hvis du lige skal have det sidste ud. Ready or not. Ses YouTube, ses i episode 10.
Jeg ses! Ses! Og husk at se, gå ned i beskrivelsen. Klik på... Og det kan godt være mig og Crafter. Vi begynder måske at lave nogle afsnit af League of Legends. Men ved jeg aldrig. Nej, det ved man sgu aldrig. Nej, men ses YouTube! Ja, og der er et link til min Twitch, så husk at tjekke min Facebook-side. Hej hej.